Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave Football The Challenge. Ja, det er længere siden jeg har lavet en video. Så ja. Flad. Okay, det kan jeg ikke sige. Nå, men jeg henter lige nogle flere fodboller. Det kan godt være, de er lidt knust. Ja. Så ja. Okay, så vi er tilbage. Desværre var der kun én fodbold. Og den er lidt... mest... Men ja. 3, 2, nu. Og det skal det på 1 minut for så. Nej, skal vi sige hvad skal vi sige? Skal vi sige for her. Skal vi sige 10 sekunder? Okay. 3, 2, nu. Det bliver rødt. Skal vi se et halvt minut, kan jeg. Tjus sekunder. Oh my god, man. Jeg nåede det ikke. Men jeg nåede det ikke, men min tand. Ja, jeg nåede det ikke. Fuck. Min tand. Nå, men jeg nåede det desværre, men I bare det, som det ser ud. Af helvede til